Hej, jeg hedder Morten. Jeg læser medicin på 8. semester. Jeg har fået dronningens rejselegat 2017, og det har jeg gjort, fordi jeg har forsket i herpes simplex virus, som er en utrolig hyppig kønssygdom, og jeg har prøvet at eksperimentere med at stimulere immunforsvaret hos mus, for at se, om vi kunne hjælpe kroppen med at få udryddet virusen, når det først har inficeret. Jeg har tænkt mig at bruge rejselegatet på et udvekslingsophold senere på studiet, fordi jeg mener, at det er vigtigt med et bredere perspektiv på tingene, og det er også vigtigt at komme uden for landets grænser. Hvis jeg skulle give et godt råd til fremtidige forskerspirer, så skulle det nok være, at man skal komme ud og få snakket med en masse mennesker, og få snakket med nogle gode vejledere, og så se, om man kan finde en, som man kommunikerer godt med. Fordi det er altså virkelig vigtigt, når man står med et forskningsprojekt, at det er en, man virkelig kan snakke ordentligt med. Hej, jeg hedder Line Engbjerg, og jeg læser statskundskab ved Aarhus Universitet og er i gang med min kandidatuddannelse. Min primære interesse inden for statskundskab har været offentlig forvaltning og metode, og derfor har jeg også været metodeinstruktør her på instituttet. Det lokale, vi sidder i lige nu, er det lokale, hvor jeg havde mine første undervisningstimer, så det vil altid være et lokale, som vil have en anden speciel betydning for mig. Rejselegatet blev brugt til at finansiere mit udviklingsophold i Berlin, hvor jeg var nede og studerede et semester på Humboldt Universitet. Der havde jeg en masse forskellige fag, men havde primært fag, som relaterede sig til metode og hvordan man designer gode undersøgelser. Både fordi det var et fag, som jeg kan tage med her tilbage til instituttet, hvor jeg igen det her semester underviser i metode 1, men også i forhold til at forberede mig på at kunne skrive et rigtig godt speciale, har det været vigtigt for mig at få styrket mine metodiske kompetencer. Hvis jeg skal give et godt råd til fremtidige studerende, vil det være bare at nyde deres studietid til det fulde. Fordi før man får set sig om, så er det forbi, og så er man færdig, og nogle gange glemmer man lidt at værdsætte det, når man sidder på læsesalen og læser en virkelig, virkelig kedelig tekst. Men i det lange løb, så er det altså virkelig spændende at studere, så nyd det, mens du kan. Mit navn er Daniel Nykjær Andersen. Jeg studerer klassisk arkeologi her på AU på 9. semester. Jeg er også studentermedhjælper på Palmyra Project, som har til formål at samle alle kendte gravportrætter fra den antikke syriske by Palmyra. Den i baggrunden der. Projektet har også et hjemmeside, projects.au.dk/Palmyra Portrait, hvis I vil vide noget mere. Jeg er meget beæret over at modtage dronning Margrethe den andens rejselegat, og ønsker at takke for indstillingen, AU for muligheden, og mine medstuderende for deres støtte gennem min studietid. Mit råd til andre studerende er engagement i studiet, både fagligt, studenterpolitisk, men selvfølgelig også socialt. Det er i hvert fald, hvad der har virket for mig i min studietid. Mit navn er Nikolaj Roth. Jeg er PhD-studerende ved Institut for Kemi, og så er jeg en af modtagerne af dronningens rejselegat i 2017. Noget, som fascinerer mig rigtig meget, det er, hvordan den atomare opbygning et materiale kan påvirke materialets egenskaber. Det viser sig for eksempel, at bare en lille ændring i den atomare struktur af et materiale kan betyde, om materialet er magnetisk eller om det er en superleder. Det, som jeg så selv forsker i for tiden, det er meget, meget små mængder af atomar uorden i hvad der ellers er perfekt atomart ordnede materialer. Sådan en lille mængde uorden kan for eksempel betyde, at et materiale pludselig kan bruges til at omdanne spildvarme til strøm. For at vi kan forstå de her meget små mængder af atomar uorden, så er vi nødt til at bruge nogle ekstremt intense røntgenstråler til netop at måle atomernes placeringer i forhold til hinanden. Så rejselegatet, det skal bruges til et forskningsophold ved en af verdens mest intense røntgenkilder, der ligger i USA. Og ved det her forskningsophold, der skal jeg så også arbejde med en ny type af røntgendetektor,
som gør det muligt for os nu at måle nogle meget, meget sværere effekter, end hvad vi før har været i stand til at måle. Og en stor del af opholdet vil så også gå med netop, at jeg skal udvikle nogle nye metoder til både at måle og så også forstå de her meget små mængder af atomar uorden. Rejselegatet gør mig i stand til at foretage noget helt ny forskning på absolut højeste plan. Og forhåbentlig så har det jo så også en indflydelse på min fremtidige karriere, at jeg har været med til nu at skubbe grænserne for, hvad det er, vi er i stand til at måle. Og hvis jeg skal give et råd til andre forskningsinteresserede studerende, så er det, at de simpelthen bare skal tage at komme i gang. Og selvom man er førsteårsstuderende på universitetet, så kan man sagtens deltage i en masse meningsfyldte forskningsprojekter. Det er egentlig bare et spørgsmål om, at man skal finde ud af, hvad det er for et forskningsprojekt, man synes er det sejeste, og så ellers tage en snak med dem, der laver det, om man ikke kan få lov til at være med.